Undskyld, jeg har fundet en legetøjsbil. Og hvor fandt du den henne? Vær gerne meget konkret. Jeg fandt den ved en kloakrest lige efter frokost. Interessant. Den er uden tvivl blevet efterladt i farten. Mange tak for din støtte. Vi arkiverer din genstand nu. Aha, så den er støvsugerstyret. Ikke dårligt, at nogen, der ikke er mig. Kan jeg hjælpe jer fire? Vi er på en meget vigtig mission. Er I finder eller taber? Hvad? Undskyld mig. Jeg mener, har I fundet noget, eller har I tabt noget? Så er vi tabere. Jeg kunne se med det samme, at I taber. Kom nærmere. Okay. Vi leder efter noget fra en terning. Det ser sådan her ud. Ja, den er her. Jeg kan godt lige finde den. Kan du? Mange tak! Er det den her, I leder efter? Ja, det er det! Sådan! Så er vi et skridt tættere på at finde skovens hjerte. Vent lige et øjeblik. Ifølge filen blev terningen fundet efter en baseballkamp for 5 år siden. I er alt for unge til det jeres. Men vi tabte den ikke. Vi prøvede bare at finde den. Glemmekassen har en striks regel imod at give ting videre. Hvis I ikke har tabt noget, er jeres anmodning hermed afvist. Crack! Hun sætter hele vores eventyr over styr. Skal jeg give stedet en overhaling? Lave en afledning? Hvad siger du, hva? Nej. Jeg har en idé. Jeg tror, vi kom skævt ind på hinanden her. Jeg ved ikke, om du ved det, men du taler med Beckens Craig. Helt fra den anden side. Må jeg spørge, hvad du hedder? Selma. Okay, Selma. Jeg kan sagtens have den der terning fra dine hænder og bytte den med den her chokolade. Kun lidt mest. Hvad siger du? Hvad laver du? Det her er ikke byttetræet, okay? Det her er mit område. Jeg har styret det her sted, siden før I var gamle nok til at få snavset sko ved bækken. Så kom ikke og bestik mig med dine små babysnacks. Jeg gør en dyd ud af at aflevere alt til deres rigtige ejermænd. Jeres bytterier er nyttesløse. Var det Selma? Hej, jeg hedder Kelsey. Bækkens Kelsey. Den terning har været væk i 5 år. Hvis ingen har hentet den nu, er de vel lige glade, så... Hvorfor giver du os den ikke bare? Jeg aner ikke, hvordan det er at miste noget virkelig værdifuldt. Men det gør jeg. Der er gået 5 år, siden jeg mistede Bobble. Jeg havde været virkelig modig hos tandlægen den dag. Det var der, min far præsenterede mig for Bobble. Vi var helt uadskillelige. Vi delte alt. Badetid, hemmeligheder, selv vores skatte. Indtil den skæbne svangre dag. Bobble og jeg skulle på skovtur sammen. Jeg sagde, at jeg lige skulle hente snacksene, men da jeg vendte tilbage, var den væk. Efter det svor jeg, at hvis jeg nogensinde fandt noget, ville jeg sørge for, at det kom tilbage til den rigtige ejermand, så ingen ville miste noget igen. Og jeg håbede, at nogen også ville finde Bobble. Hvor er det trist.